Yo, what is up bros, velkommen til alle sammen. Nu skal vi høre en opdatering, ja, hello, jeg har lovet jer en kort periode, en god periode, og øhm, at komme ud med, og det gør jeg så nu. Som mange af jer nok har lagt mærke til, så har jeg været meget fraværende den sidste periode, både fra Twitch her og YouTube og de sociale medier generelt. Og det har der selvfølgelig været en god grund til, og her kommer så grund til det. Øhm, den 21. fredag i sidste uge, den 21. der gik min mor og bror, det er faktisk præcis en uge siden i dag. Øhm, der gik min mor bort øh, efter syv års kamp mod kræft. Øh, jeg vil ikke gå for meget detaljer af rigtig gode årsager, men jeg kan fortælle jer så meget som, at hun, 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 hun sov ind med, med alle dem, hun elsker omkring sig, og hun... Øh, og det, det, skete på den mest fredelige måde, vi kunne have ønsket os. Øh, og hun kunne have ønsket sig for den sags skyld. Øh, med det sagt, øh, Ja, mindre detaljer. Der er lige over med mig. Øh, med det sagt, så kommer det til at her på lørdag, hvilket er i morgen den 29. Der kommer jeg til at lave om 24 timers stream. I Mors er øh, en stream, som kommer til at være en charity stream, en stream, hvor alle pengene kommer til at gå til Børnekancerfonden øh, til kraftramte børn, der ikke har så meget tid tilbage at leve i. Øh, Hele ideen bag det er at, at bringe gaming øh, til, til, til de her børn, der tilbringer rigtig meget tid på, på, på sygehuset. De her børn, der, der altid er har livet fyldt med alt det negative. Og, og rent faktisk forsøge at bringe noget positivt ind i deres liv. Og i min verden sjovt nok, der er noget positivt gaming. Eh, om det er spørgsmål om at få lov til at købe nogle Xbox til den, om det er spørgsmål om at tage nogle events ud, hvor, hvor de kan komme på netcafé og tilbringe 12 timer eller en hel nat, eller hvad det nu er mulighed for. Eh, vi er meget heldige, at vi har kontakt til eh, en inden for Børnekancerfonden, en konsulent, hedder de det en, en kontaktperson inden fra børnekanserfonden, som, eh, som forstår vores situation, hvad jeg laver, eh, og hvad, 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 hvad jeg personligt i hvert fald, ønsker, at pengene skal gå til. Og vi er i fuld gang med at få det bedste ud af det. Umiddelbart i hvert fald. Der, der ser det meget lovende ud. Æh, hvad der er garanteret i PT, er events, hvor, hvor, hvor børn kan komme ud og få lov til at game i 12 timer, hvis det er det, de har lyst til. Æh, I samlet flok, hvor de kan komme lidt væk fra virkeligheden, for mig ret, det er det, vi gør. I hvert fald personligt gør. Når jeg sidder og gamer, så er man jo lidt andre steder. Og det vil jeg gerne bringe lidt videre til, til, til de børn, der har sit liv fyldt med, med, med alt muligt andet. Øh, så det er i hvert fald den hovedsagelige øh, det, det hovedsagelige formål. Til selve 24 timer eventet, der kommer der til at være en hel masse events, der kommer til at være nogle gæster. Jeg vil ikke sige med garanti, men jeg er ret sikker på, at det kommer til at ske. Øh, at der kommer nogle andre streamer forbi, hvilket øh, jeg også øh, sætter... Så der kan være stor pris, men det gør jeg også. Ser frem til, er det jeg prøver på at sige. Øh, der kommer til at være giveaways, øh, playgames, ved jeg med garanti, i hvert fald har budt ind med noget til os, som vi, øh, vi kommer til at kunne lege lidt med. Øh, I hvert fald, det, det, det er en betydningsfuld stream for mig, og jeg håber, jeg, håber, jeg håber at se så mange af jer som muligt derinde. Der er ikke nogen, der siger, at det er penge, der spiller ind, men jeg støtter generelt set, er, er, er en vigtig del af det. Og jo flere er jeg jo bedre, lige præcis den dag. Øhm, samtidig med det, der vil den dag være dagen, hvor jeg kommer officielt tilbage til Twitch. Hvor jeg så vil prøve, så vidt som muligt, at holde mig til mine 16-21 til tider. Som jeg altid har gjort. Øhm, og ja, generelt set, generelt set det, er, det er en betydningsfuld stream. Det er til for min mor. Det er til ære for de kræftramte børn. Øh, og i forsøget på at gøre deres liv bedre. Så om ikke andet. Så håber jeg, I kigger ind. Jeg håber, I finder overskud, om I så bare er, for at komme ind og smide et hjert, eller en 10'er, eller en 20'er, eller 100 kroner, eller hvad det nu er. Det hele, det spiller ind, chat. chat, skal jeg sige. Min hjern er ikke fuldt funktionel, men jeg klipper det ikke ud. Øh, med det sagt, nok om det. Min point er at gå igennem. Øh, jeg håber, vi ses. Jeg håber, I har det godt derude. Indtil da. Until next time hedder det vel. Må I have det pissefedt derude.